vi lige sætte den over. Så flot det der, hvid. Bliv ved. Der er arm. Jeg er lidt nervøs. Det er godt, Freja. Kom igen. Noget hurtigt, klar. Har det godt, Klar. Så synd det der, Freja. Rigtig godt gået. Det havde du en fortjent på. Ja, godt set. Godt arbejde, Dom. Hun holder i bukserne. Jeg er ved at hive bukserne af hende, jo. Ja, det er helt rigtig skud. Kom igen. Han er god. Ærgerligt. Godt ind. Kør. Ej, hvor hun bliver skubbet i ryggen! Ej, hvor er det skønt afleveret! Ja! Ej! Ja. Op i tempo. Ej! Sådan. Godt arbejde, Stine. Det er super blevet ved. Kom så tit! Klar? Klar? Ja.
Godt arbejde. Flot, Mia. Kig op. Det er rigtigt, Louise. Godt dækket. Og løber lige ind i forsvaret. Godt, Louise. Godt det der. Afsted, Stine. Afsted, Stine. Ryk. Ej. Ej. Hvad er nogen hænger jeg op? Ja, kom så, Louise. Ja, hvor er det godt, mand. Ja. Oi. Ja, det er rigtigt. Kom igen, kom igen. Super lavet. Foran det fedt. Ja, ja, det er helt vildt. Det er godt, det er et andet mål nu. Ja. Kom klar. Det er godt, dommer. Det er godt, piger. Den har de vundet, den her. Det er kraft, dig med vildt. Det må også noget gøre med... Det er godt dækket. Yeah!
Flot kamp, Pia. Ja. Fed indstilling, og tillykke med sejren. Jeg synes sagt, at I spillede godt, og I fightede sætten her med hjertet. Det var rart at se. Det var rigtig rart at se. Vi kaster alle de store piger der, det er rigtig flot. Sådan lidt dobbelt så stor som jer. Så har vi fundet ud af, at vi har faktisk en kontrafase. Tænk engang, vi har en kontrafase. Det virkede. Det virkede.